Så derude i dag der skal vi øh, åbne Icon Park og vi går egentlig bare i gang her øh, så vi åbner her Kom nu mand vi kigger ikke Sørg for at vi skipper Kigger ikke Til klubben med ham Kom Ja han er i klubben og så ud her Perfekt Kom nu mand Han er i klubben drenge Icon Kom så Han lavede en mid Icon pakke gutter Mid Icon pakke Det er hjernet dødt det her Tak for follow Oscar <laughs> Ej hvor er det dumt det her Tjekket ikke tjekket Mmm Svårt Hvorfor synger min mor ned i stuen? Det er også godt nok cringe Sabian Jeg ved ikke hvilke icons han er Rusland mm. Nordjylland Må gerne være der Jeg får så fucking lort Gør du det? Hvordan ved du det eller hvad? Ved du allerede hvad du får? Overvej oh, at gå væk og slet ikke kig på skærmen, lad jer gå, gå væk, gå væk, du må ja. slet ikke kigge Så råber jeg hvis det er nogen gør ikke Jeg har nul icons, okay fair nok. Så der kan ikke være nogen trolls, der er ingen trolls Kroatien Det er midt-icons, dreng Det er midt-icons, kom nu Japan Irland Er Finland ikke også her? Nej, ikke? Okay, næste. Mm, Ghana. Danmark. Elfenben. Gør det hurtigt, dreng. Gør det hurtigt her. Finland, den kommer der. Oh. Ud at Madonna. Præcis, mand. Han har sikkert lånet Madonna. Så det er det trullet. Jeg har sikkert glemt nogle lande. Fuck det. Gud, vi glemmer lande, som vi glemmer af glemmer ikke? Bulgarien. Nu. No. A, der er vist ikke er nogen af dig. Argentina. Nu. Nope. Gud, vi er nået til top 9. Vi er, gået, vi, er nået til top 9. Er det ikke Spanien, man starter med, gutter? Og så kører vi for. Forsvar. Midtbane. Angreb. Du har ikke glemt nogen. Okay, jeg har beast, jo. Og så, hvad er det så? Italien eller hvad? Eller er det Tyskland eller hvad? Hvad, hvad kører man? Hvad kører man? Spanien. Jeg har kørt Spanien. Tyskland. Eller hvad? Tyskland er der værre af den, ikke? Jeg ved det faktisk ikke det helt. Det er... Italien. Okay, vi tager Italien. Oh. Og så er det vel Tyskland Ej gutter Det er nøj det her jo Okay hvad, hvad gør vi efter Italien og Tyskland Gutter så er det jo kun de store lande der er tilbage Gutter det er kun de store lande Hvem tager vi hvem tager vi Hv hvad gør vi? Jeg kan ikke uh, Argentina Okay, der er ikke nogen forsvar Men vi tager det alligevel Hvis nu der er Midtbane Angriber Nøjon, nøjon no, no. Okay, hvad? England, siger I Ej, der er så mange for England jo Rio Nej, han siger Portugal Han siger Portugal, gutter Vi tager også forsvar Selvom der ikke er nogen Midtbane Angriber England Campbell Er det dop? Er det dob gutter? Er det dop? Er det dop? Jeg ved ikke, om det er dop Er det dop, eller hvad? Lad os lige se her Lad os lige se, om det er dop Ja, <laughs> det er det, fordi han har ikke nogen spillere Har man, han er fin nok Kom nu 820k, eller hvad? Er det 820? <laughs> Kom nu men, Kom nu solkort.